Velkommen til A-Fiskeris YouTube-kanal. Så er det igen blevet tid til, at vi skal have bundet en målens flue. Denne gang er det en flue, som hedder Black Purple Simply. Og det er i den der Simply-serie, som jeg har siddet og syslet med i 2017. Og den version, som I ser på Step by Step udgaven på hjemmesiden, der har jeg bundet nogle armhøst fjer ind, som giver lidt ekstra til fluen. De er ikke lige med i aftens fluevinding, så den må I undvære. Men selvfølgelig, I kan jo se den på step-by-step versionen, hvordan de indbindes. Det er en meget nem flue, og derfor igen navnet Simply. Vi skal binde på sådan en mikrotube, 32 mm. Så yes, lad os komme i gang. Og som jeg fortalte i bindevideoen med Black Simply, der kan man jo selvfølgelig bruge sådan nogle drop vægt som belastning. Og er man til, at man gerne lige vil have et hoved med en disk, jamen så kunne det være sådan en Sony disk 7 mm fra Pro Sport Fisher. Vi starter med at få undervingen bundet ind, og det er bundet upside down. Jeg er blevet helt vild med at få de her sonkervinger nedad, sådan at laksen kan se de fede striber på tigerbredden. Så lige sådan der, så har vi fået undervingen på. Så skal vi lige have skåret. Og jeg har stadigvæk ikke lige sådan helt lurt, hvorfor at den her bundmær kniv her, den ikke kan skære i hornet. Man kun kan skære i skindet. Men hvis der er nogen der er derude, der har en fix tips til, hvordan det kan løses, så send mig endelig en mail. Det er godt lige af, så vi kan komme videre. Sådan der. Så jeg vil være klar til, at jeg kan få overvingen på. Og det er igen Ragoon Black. Og som sagt, så er det jo en hård type, som jeg er blevet helt vild med. På grund af, at den har den der fede gang i vandet. Og er et meget let og blødt materiale at arbejde med. Det kræver ikke så meget. Der er lige nogle få strittende hår, der lige skal fjernes. Og så ellers lige tage den med sin børst på front og på bag. Sådan. Og hvis man synes, at man nu har en vinge, der er for kraftig, og det synes jeg nemlig, at den her er, så fjerner vi lige lidt af det. Samler det lige sådan fint. Får det lige viftet ud. Og så trækker vi lige de midterste, så vi får en tilspidset hale. Vinge. Kald det, hvad I vil. Men det er jo en vinge, så lad os blive ved det der med vingen. Så det er godt nok. Yep, vi er klar til at få den på. Og ligesom på Black Simply, så vil jeg også godt lige have, at overvingen her lige kommer op og rammer undervingens. Og det gør den der. 1,
to tørn. Ikke mere. Det behøves faktisk ikke at gøres mere. Og så lige få det klippet af. Sådan. Og så bruger jeg, hvis I kan se det på kameraet, jeg tror vi er der. Så skal den bare lige stille skarp, det gjorde den lige før. Der. Flycos Soft Pad. Soft Hackle Hen, står der. Og det er nogle rigtig, rigtig lækre fjer. Det er sådan en nak her. Det er nogle rigtig små, gode fjer med en meget tynd fjerstamme. Og når den lige er bundet på her, så får den lige en gang servo grab. Så er vi i hvert fald helt sikre på, at den holder, når den skal tørnes. Og vi lægger den ned og rundt. Der hopper den så lige af. Sådan. Og så skal vi lige have lidt servegrip. Der er det så dejligt med den her dubbingnål fra CF, at den har sådan et knækket spids, så det er så enkelt at lægge det her glue på. Det gør det altså mega nemt. Så. Og hvis I ikke fulgte med sidst, jeg bandt Black Simply, så er det den her bundmærsaks. Bundmærkniv, som jeg skærer faktisk alle mine sonker og vinger med. Det er et genialt værktøj, og så koster det den lave sum af 100 kroner ude ved Korsholm, og der følger nogle barberblade med, som er knækket, sådan at de passer simpelthen ind til det her system her. Så hvis du ikke allerede har den, så kan jeg varmt anbefale den. Og nu er vi klar til at få tørnet haklet, og vi sørger lige for at få fjerne bagover. Sådan. Og den holder lige der. Den her flue her er egentlig beregnet til noget skumringsfiskeri ved Mandalselven, hvor at farven gør jo, at den her egner sig perfekt til sådan en skumringsnatflue. Og nu siger jeg Mandal, den kunne selvfølgelig også bruges andre steder, men så er vi i gang med lige at få hovedet fint. Jeg bruger ikke så meget bindetråd til de her hoveder her, men alligevel vil jeg gerne lige have, at materialerne lige er bundet, så man lige kan se dem. Sådan. Så skal den jo bare lige cuttes, brændes, have lidt lim og jo lidt lak. Og så er den jo klar til at komme ud af fisk, og så kommer den jo til at se ud ligesom den her, jeg viste til at starte med. Set sådan, og set hvor I kan se undervingen. Yes, det var sådan set Simply Purple. God fornøjelse ude ved fluebindestikken. Jeg håber, I har nydt den her fluebinder-video. Så god aften. Vi ses. Hej.